Velkommen til OGF Events. Vi arrangerer hvert år en bred vifte af kvalitetsløb for både eliten og motionisterne. Blandt andet Danmarks største endags motionsløb og Fyns største firmafest, Eventyrløbet, verdens største firmafest, DHL-stafetten. Det familievenlige løb med en masse vilde dyr at kigge på, Odense Solløbet, Fyns ældste og hyggeligste motionsløb, Skovløbet i Langesø, og ikke mindst Intersports Odense Cityløbet i hjertet af Odense. OGF Events har samlet over 43.000 glade deltagere hvert år. OGF har mange års erfaring i at arrangere veltilrettelagte løb. Alle skal kunne være med, og derfor har vi næsten altid en rute og aktiviteter til børnene. Vi har med garanti et løb, som passer dig, uanset om du løber for en god tid eller bare for at gennemføre. Mange distancer, attraktive ruter og altid med fokus på de sociale oplevelser med venner, familie eller kolleger. Kom og mærk suset og fællesskabet. Gå ind på ogf.dk/løbeevents og find og tilmeld dig til dit næste løb her. Du kan også møde OGF Events på Facebook.